Jeg som instruktør skal jo altid tage udgangspunkt i, at et givet publikum kommer den ene aften. Og det, at de allerede har brugt penge og tid på at komme en aften i teatret, det må jo ligesom være en stor nok præmis. Så kan jeg jo ikke forvente, at de også lige først læser deres lektier, inden de kommer i teatret. Eller at de kommer 5 gange og hører et foredrag om det, før de fatter, hvad det her handler om. Nej, det er en engangs, det er ikke et engangs knald, men det er en engangs kunst, som skal virke med det samme. Folk siger, jeg bliver nødt til at have læst det hele på forhånd, eller jeg bliver nødt til at kende librettoen og så videre, eller have hørt hele operaen, inden jeg går ind og ser den. Det synes jeg er forkert. Man skal gå ind og få den oplevelse med, som man nu får, fordi man får en oplevelse, man får en historie fortalt. Og så er det jo sådan, man tror nogle gange, når man skal ind og se den slags ting, ikke? Og så tænker man, her, bare jeg nu er klog nok, bare jeg er intellektuel nok, eller et eller andet andet. Men hvis vi lod være med det der, også med hensyn til, når vi gik til klassiske koncerter, hvis vi altid gik til nogle andre slags koncerter, eller til balletter, eller et eller andet, hvis man prøver på at åbne sig op og sige, jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal se, men jeg vil se, hvad det er, jeg vil se, om jeg kan opleve noget. Og så behøver man jo ikke forstå, så kan man jo sanse. Du kan sanse med dit hjerte, du kan sanse med dit mellemgulv, du kan få det synsindtryk, du får, og samlet giver det dig en eller anden fornemmelse af noget, hvor man tænker, det var da, Det skader aldrig at være velforberedt, vel? Og det siger jeg jo altid til publikum, og jeg øger det irriteret mange gange over teaternes programmer, ikke kommer ud til publikum inden, fordi folk får et program i hånden, også på Det Kongelige Teater, og når de får det der program i hånden, så begynder forestillingen, og så bagefter, så kan det godt være, at de får læst det, men de får ikke brugt det til det, som det egentlig skal, til at forberede sig på, hvad det er for en forestilling, man ser. Og jeg mener, forberedelse er altid af det gode, ikke? Men vi ser jo her, blandt det publikum, det her Aalborg-publikum, vi oplever her, at de beklager sig ikke over, at de ikke er forberedt. De kommer dumpende i nogle af dem, og synes, de får en oplevelse.